Fremtidens diabetesbehandling skal være i København. Det er visionen bag det nye Steno Diabetes Center Copenhagen, og aftalen blev skrevet under fredag. Jeg er så mega stolt over, at vi har kunnet sætte det her samarbejde op. Novo Nordisk Fonden har doneret 2,9 milliarder kroner til det nye Steno Diabetes Center ved Herlev Hospital. Det skal være hjem for både forskning og behandling af ypperste kvalitet. Patienterne, for borgerne, kommer det til at betyde, at vi får et diabetescenter, som tilbyder den allerbedste behandling for de patienter, som går inde på centret, men kommer også til at betyde, at de patienter, som findes andre steder på de store akuthospitaler og ude hos de praktiserende læger og ude i kommunerne, at de også får et løft i den behandling, der bliver givet. Og for medarbejderne kommer det til at betyde, at der kommer mere synergi, og der kommer større midler, og der kommer bedre muligheder for at drive forskning og udvikling. Jeg har det i hvert fald sådan med mirakler, at jeg har lagt mærke til, at de kommer altid, hvis man hjælper dem lidt på vej selv. Centeret skal kunne behandle mellem 10 og 13.000 patienter årligt og være hjemsted for den førende diabetesforskning. Ja, nu har vi skrevet under, og vi har en drejebog. Nu skal vi jo til at gøre det, vi har skrevet og det, vi har aftalt. Og det, der jo sker nu, det er, at 1. januar 2017 bliver det nuværende Steno Diabetes Center overdraget til Region H ejerskab. Og så begynder vi jo at bygge det nye Steno Diabetes Center Copenhagen op. Og det hus, det skal stå ude på Herlev Hospital ved siden af det nye fælles akutmodtagelse. Og det kommer til at være et hus på 18.000 kvadratmeter. Men det mest spændende er jo, at man får lavet et center, der kan være med til at drive en samlet udvikling af diabetesindsatsen i regionen. Og det betyder nu, at vi kan gå ud internationalt og skabe en diabetesbehandling og skabe forebyggelse og forskning sammen, som flere mennesker kan være med i, flere virksomheder kan være med i, og som vi internationalt nu kan prale af rundt omkring i verden. Altså ikke kun, at vi har stærke firmaer på området, men også, at vi leverer den allerbedste behandling i hele verden. Centeret skal stå færdigt i 2020, og i fremtiden har Novo Nordisk Fonden ambitioner om at etablere diabetescentre af samme kvalitet i landets andre regioner.